Skal vi gå ind i Guds ord? Jeg oplever her i dag, nu har vi sådan en god tid her i aften. Jeg oplever noget vældig specielt, fordi det er ligesom om, der er et skifte. Jeg oplevede den heldig. Jeg havde ellers en rigtig fin prædiken parat. 5 punkter om vejen til mirakler. 5 punkter til vejen af mirakler. Men jeg oplevede bare, at den hellige ånd kom og så sagde, at der er et skifte på vej over den her kirke. Over Moria, over Himmelpartner. Der er et skifte på vej. Så er vi nødt til at tale om her i aften, hvad der sker, når der er et skifte i luften. Når der er et skifte på vej. Når der er noget, der begynder at ændre sig. Når det åndelige klima og miljø begynder at ændre sig, så sker der nogle ting. Og jeg tror på, at det vi kommer til at opleve ud fra det her sted, ud fra Moria, ud fra Himmelpartner, det er at se i 2022 her, at et skifte er på vej i ånden. Amen. Et skifte er på vej. Og der sker nogle ting, når pioneren begynder med et skifte. Man kan ikke være pioner hele sit liv. Du kan indtage områder, du kan tage nye ting, du kan starte noget nyt, men du kan ikke være pioner hele dit liv. Du er nødt til at gå ind i en apostolsk dimension, og det er præcis det, der er ved at ske ud fra det her sted. Det apostolske begynder at tage fart og tage mandat. Og det kommer til at påvirke det her land, den her nation, hele Sørregionen her, hele Listerregionen, alt det der omkring her, de regioner, bliver påvirket af det her, for et skifte er på vej. Amen. Så kan vi læse lidt omkring skifter her i den her dag. Hvis du har din bibel med, så find 1. Krønikebog, det kapitel 7-8 eller 28 eller 7-8, hvad vi nu siger her. Vi må lige hjælpe hinanden med de her numrene, så vi laver sådan en dansk-norsk version. Kan vi gøre det? Tak. Der står her fra det andet vers i vers 7-8, 1. Krønikebog, der står, Kong David rejste sig og sagde, Hør mig, brødre og folk, jeg havde besluttet mig at bygge et hus, en bolig for Herrens pagts ark og vor Guds fodskammel, og jeg havde truffet forberedelserne til hele byggeriet. Men Gud sagde til mig, du skal ikke bygge et hus for mit navn, for du er kriger, og du har udgydt blod. Af hele min fars hus, der udvalgte Herren Israels Gud mig til at være konge over Israel til evig tid, for han udvalgte Juda til fyrster, og inden for Judas hus udvalgte han min fars hus. Blandt min fars sønner foretrak han mig og gjorde mig til konge over Israel. Og alle mine sønner, for Herren har givet mig mange sønner, udvalgte han min søn Salomo til at sidde på Herrens kongetrone og herske over Israel. Han sagde til mig, det er din søn Salomo, der skal bygge mit hus og mine forgårde, for ham har jeg udvalgt som min søn, og jeg vil være hans far. Der står I videre i vers 11. Så gav Davids søn, sin søn Salomo, en plan over forhallen, templets bygninger, forrådskammerne, tagrummet, de inderste kammer og rummet til zonedækket, og en plan over alt det, han ellers havde i tankerne, og så videre, og så videre, og så videre. Der er noget interessant, jeg har lyst til at tale til dig om her i dag. Det er, hvad der sker, når et skifte er på vej. Fordi det går fra herlighed til herlighed, fra niveau til niveau. Gud, han ønsker, når han kommer, vi ser, når tiderne skifter, når tjenester skifter, når familier skifter, når generationer skifter, så er det til et nyt niveau. Og hvad vi ser her, det var, at Gud havde en plan. Så han talte her til David, og så sagde David, han sagde, Herre, jeg vil bygge en bolig for dig. Jeg vil bygge et tempel for dig. Jeg vil bygge et sted, hvor du kan være til det helligdommen, til din pagts ark. Jeg ønsker at bygge et sted, som kan være din fodskammel her på jorden. Men Herren, han sagde, det er ikke dig, der kommer til at bygge den, men fordi du er en kriger, og du har blod på dine hænder. Men jeg vil bruge din søn, Salomo. Og hvad gjorde David? Han sagde, okay, jeg giver det bedste, jeg har til den næste generation, til det næste niveau, fordi et skifte er på vej. Og hvad var det så, David han gjorde?
Han lavede tegningerne. Han fik de bedste arkitekter. Han samlede alle murstenene. Han samlede alle tømmeret, alle træet. Han fældede skoven, hvis der var sådan noget. Han samlede alle bygmesterne. Han samlede alt materialerne. Han samlede guldet. Han samlede sølvet. Han samlede ædelstenene. Og han fik lavet planerne præcis over, hvordan tingene skulle bygges. Og hvad gjorde han så? Han gav det til den næste generation. Han gav det til sin søn Salomo, og han sagde, jeg har gjort det, der skulle til. Nu kommer der et skifte, Salomo. Nu tager du over, for jeg skal ikke bygge det. Det er Herren, der siger, at du skal bygge det videre. Og hvad skete der? David, han gik bort. Salomo, han tog over, blev konge i Israel. Og det første, han sagde, Herren, han siger, hvad vil du have, at jeg skal give dig? Og så sagde Salomo, hvis du bare vil give mig visdom og kundskab, så er det nok for mig. Og han sagde til ham, fordi du ønsker dig visdom og kundskab, og ikke alverdens rigdom, lykke, guld, ædelstene, så vil jeg give dig det hele i tilgift oveni. Amen. Så der sker noget i et skifte, i et generationsskifte, i et skifte mellem to tider. Der sker noget. Det går fra herlighed til herlighed. Vi skal kigge på nogle skifter her, så hvis du lige vil holde med, så kigger vi på en 3, 4, 5 forskellige steder i Bibelen, hvor der er et skifte, og så skal vi summere til sidst. Er det okay? Så vi hopper lige videre her, og så kan du finde 5. Mosebog, det 28. kapitel. 5. Mosebog, kapitel, 34. Er du med? Kapitel 34, fra vers 9, der står, Josva, Nuns søn, var fuld af visdomsånd, for Moses havde lagt sine hænder på ham. Israelitterne lyttede til ham og fulgte de befalinger, Herren han havde givet Moses. Der fremstod ikke senere i Israel nogen profet som Moses, som Herren omgikkes ansigt til ansigt med. Tænk blot på de tegn og under, som Herren han satte ham til at udføre Egypten mod farao og mod alle hans hoffolk og hele hans land. Og alt på det, hans stærke hånd udrettede, eller de store og frygtindgydende, som Moses han har gjort for øjnene af hele Israel. Der står videre, hvis vi bladrer over i Josva-bogen her og fortsætter, der står, da Herrens tjener Moses var død, så sagde Herren til Josva, Nuns søn, som havde været i Moses tjeneste, min tjener Moses er død. Gå nu over Jordan med hele dette folk til det land, jeg vil give israelitterne, og et hvert sted, I sætter foden, giver jeg jer sådan, som jeg havde lovet Moses. Et skifte var på vej fra Moses til Josva. Moses havde gået til farao. Han havde ført folket ud af, af landet, ud af faraos skygge. Der har han taget hele folket. Men fordi der var kommet vand i lejren, så har Herren sagt, det er den næste generation, der skal indtage landet. Så Josva, han vidste, at han havde fulgt efter Moses. Og Moses, der står, han havde lagt hænderne på ham. Og den dag Moses, han var væk, så var der en forkyndelse, der gik ind over ham, der sagde, et skifte er på vej. Herren, han sagde, min tjener Moses er død. Gå over Jordan og gør det, som jeg havde kaldet ham til at gøre. Nu skal det være dig til del, og din generation skal gå ind og tage løftets land. Amen. Et skifte var på vej. Amen. Du kender historien. Og vi så, hvordan Josva og Kaleb de indtog landet. Som en bid brød. Amen. Det, som Moses ikke kunne, det gjorde Josva og Kaleb. Der står, hvis vi går til anden kongebog, det andet kapitel. Vi bladrer lige lidt rundt, tager nogle historier, er det okay? Tager nogle beretninger her, for jeg vil godt vise dig noget her i den her aften. Anden kongebog, det andet kapitel. Der står omkring Elias og Elisa. En vældig interessant historie med profeterne her, hvor Elias og Elisa havde vandret sammen. Side om side, og gået og vandret. Og midt i det her,
så ved Elias så, at det er ved at være tiden her. Og han siger flere gange til Elisa, nu drager jeg væk, men du kan bare blive her, og så ses vi senere hen. Og Elisa han sagde, du kan tro nej, jeg kommer til at følge dig over alt, hvor du går. Og der står her fra vers 9 af, da de var kommet over, sagde Elias til Elisa, sig mig, hvad jeg skal gøre for dig, for før jeg bliver taget bort fra dig. Elisa han svarede, lad mig få to dele af din ånd. Lad mig få to dele af din salvelse. Det var et driftigt ønske, sagde Elias. Men hvis du ser mig blive taget bort fra dig, så skal du få det, ellers ikke. Mens de gik og talte sammen, kom der pludselig en ildvogn med ildheste. Den skilte de to fra hinanden, og Elias steg op fra himlen i en storm. Elias så det og råbte, min far, du Israels vogne og heste, og da kunne han ikke længere se ham. Der greb han fat i sine klæder og flængede dem i to stykker. Så samlede han kappen op, som var faldet Elias, kiggede tilbage og stillede sig ved jordens bred. Han tog kappen, som var faldet Elias, slog på vandet med den og sagde, hvor er nu Herren Elias' Gud? Og da han slog på vandet, delte den sig, og Elisa gik over. Salvelsen fortsatte, da skiftet det kom til en ny generation. Og når vi læser gennem hele kongebøgerne der, der vil du se, at den dobbelte salvelse kom over Elisa fra Elias. Og hvis du læser for omkring miraklerne og underne, der vil du se, at Elisa gjorde dobbelt så mange mirakler, som Elias gjorde. Amen. Har du lagt mærke til det? Fordi den dobbelte salvelse kom over ham. Det dobbelte mandat kom over ham. Så når der er et skifte på vej, så tager det et nyt niveau. Og jeg taler ikke kun omkring mennesker, der dør eller går bort, men det taler om mandatet, der går videre til en ny generation. Et skifte, når et skifte kommer ind, så kommer der et højere niveau ind i huset, i rummet, så kommer der et højere mandat ind. Og det er vigtigt. Måske kan du huske og så læse omkring Elisa. Han fik jo fra Elias den dobbelte salvelse. Hvad skete der med Elisa? Elisa havde en profetskole. Han uddannede jo profeter og lærte dem og gik sammen med dem. Men det, der er interessant, det var, at der står, at da Elisa han døde, han blev syg og han døde, og man begravede ham. Og der kom så en dag, hvor der var krig i landet, og der var en mand, der døde, og man tog så den døde mand, og kastet ned i Elisas grav. Og hvad skete der? Den kraft og den salvelse, der var i de ben der, fik den døde til at blive rejst op. Og vi tænker måske på mange måder, ja, det er en vanvittig historie, ikke? Altså, en død mand falder ned i en anden død mands grav, og med det samme bliver den livet der levende igen, fordi den ramte Elisas knogler. Og jeg har hørt masser af forkyndelser omkring den kraft og den styrke og den salvelse. Men hvad vi egentlig burde læse, det er den tragedie, det var. Fordi Elisas ånd og salvelse blev ikke givet videre til det næste niveau. Har du tænkt over det? Det gik med ham i graven. På samme måde som Elias overleverede til Elisa kappen og hans salvelse og mandatet til næste niveau, på samme måde fik Elisa ikke overleveret nogen til sidst. Han tog det med ham i raven til sidst. Så der kan ske et skridt, der kan ske et niveau i et skifte, men tingene kan også dø hen. Derfor er det vigtigt, at vi ser til, at vi får lavet nogle skift, så vi får den nye generation, så vi finder næste niveau. Vi finder bølgen, vi finder vinden og rejser vores sejl og kommer med i den tid, som Herren han har foran. Og jeg bare taler og profeterer over den her kirke og den her organisation og den her menighed, at et skifte er på vej. Over i en dobbelt salvelse, over i et dobbelt niveau, over et nyt niveau, som ikke er set i det her land før, men noget nyt er på vej. Halleluja. Jeg tror på, og nu, jeg taler ikke om, at Inge han er på vej væk. Skal vi lige slå den fast med det samme? Og hverken, jeg tror på, at der er så meget kraft og energi og styrke stadigvæk i dig, Inge, så jeg taler ikke om sådan Elias og Elisa, det håber jeg, du ved. Men jeg taler omkring niveauet i tjeneste, niveauet i landet, at mandatet kommer på et højere niveau ud fra det her sted.
Amen. Hvis vi går i Johannes evangeliet, det 21. kapitel, så ser vi på Jesus og Johannes. Går det okay med mit danske? Jeg taler for hurtigt, når jeg bliver begejstret. Jesus, han er opstået for de døde på det her tidspunkt. Og han er sammen med sine venner. Han er sammen med disciplerne. Og der står her fra vers 15 af, der står, da de har spist, siger Jesus til Simon Peter, Simon, Johannes' søn, elsker du mig mere end de andre? Ja, herre, svarede han, du ved, at jeg er der, har dig kær. Jesus sagde til ham, vogt mine lam. Igen for anden gang sagde han til ham, Simon, Johannes' søn, elsker du mig? Og Simon og Peter, han svarede ham, herre, du ved, at jeg har dig kær. Jesus sagde til ham, vær hyrde for min får. Jesus sagde til ham for tredje gang, Simon, Johannes' søn, har du mig kær? Peter blev bedrøvet, fordi han tredje gang spurgte ham, har du mig kær? Og han svarede, herre, du ved, at du ved, og du ved alt, og du ved, at jeg har dig kær. Og Jesus sagde, han sagde så til ham, så vogt mine får. I det øjeblik, vi skal kigge på senere hen, vi ved, at Jesus han havde talt til Peter omkring, han var Petrus, han var klippen. Men i det her øjeblik, hvor Jesus var så tæt på, han var opstanden, han var så tæt på at fare til himmels igen, der har han fat i Peter. Og så siger han, Peter, nu går jeg bort. Elsker du mig? Du ved, jeg elsker dig, Jesus. Vi har været igennem det hele. Selvom jeg forrådte dig, selvom jeg har fornægtet dig, så du ved du, at det var min svaghed, det var min personlighed, det var mit menneskelige ego, det var mig selv. Jeg blev bange, men med det, du ved, jeg elsker dig, Jesus. Du ved, jeg elsker dig. Og Jesus han sagde, så vogt mine får. Så vær hyrde for min flok. Der var et mandat af kaldelse, der kom over ham. Der var et mandat til at være leder, der kommer ham over ham. Der var et mandat til næste niveau af en forgangsmand, og så sige, nu går jeg væk, sagde Jesus, men hvis du vil, hvis du elsker mig, så tag dig af dem, som kommer efter mig, mine får. Og vi ved jo med Peter, ganske kort tid efter Jesus gik væk, vi så ham på pinsedagen, vi så ham vandre, og tegn og under og mirakler begyndte at ske. Amen, et nyt niveau. Jesus han sagde jo selv ved den samme eller en lignende begivenhed, han sagde til dem, nu går jeg bort, og efter mig kommer talsmanden, den hellige ånd. Så Jesus han kunne være et sted, men han sendte helligånden til os, for så han kunne være mange steder på én gang. Et nyt niveau. Amen. Der sker noget, når der bliver skiftet gear. Når et menneske skifter gear, når den hellige ånd kommer ind og tager en hel setting, tager en nation, tager en region, tager en land, tager en kirke, tager en organisation og skifter gear, så sker der noget til et andet niveau. En dobbelt, en trippel salvelse kommer ind og fører tingene op på et nyt niveau. Amen. Vi læser noget interessant i missionsbefalingen, Matthæus det 28. kapitel. Matthæus 7:8. Har du tænkt over det? Det var også slutningen. Jesus han var opstanden her. Det er en anden beretning, som Matthæus han skriver om, og der står her for vers 16 af, at mens de 11 disciple gik til Galilea, til det bjerg, hvor Jesus havde sat dem i stævne. Og da de så ham, der tilbad de ham, men nogle tvivlede. Og Jesus kom hen til dem
talte til dem og så sagde, mig er givet al magt i himlen og på jorden. Gå derfor hen og gør folkeslande til mine disciple, i det I døber dem i faderens, søndens og helligåndens navn, og i det I lærer dem at holde alt det, jeg har befalet jer. Og se jer med jer ind til verdens ende. Det er jo de kendte ord. Missionsbefalingen, som vi går på. Men det, der er interessant, det er, at Jesus han siger, mig er givet al magt i himlen og på jorden. Gå du hen, gå I hen, begynd at gøre I det i mit navn. Opvæk de døde, bed for de syge, tag jer af den enkelte i mit navn. Så Jesus han gjorde det på Golgata, han stod op igen, og så gav han mandatet videre til et nyt niveau. Jesus han har på intet tidspunkt tænkt sig, at den generation og dem, der kom efter ham, skulle gøre mindre gerninger, færre gerninger. Nej, Jesus han ønsker ved sin ånd i dag at multiplicere sig selv til at gøre tegn og under og mirakler over hele verden i dag. Da han gik rundt i Judæa, Samaria og Jerusalem, der var han et sted på et tidspunkt. Men efter hans død og opstandelse, der blev den samme ånd multipliceret ud til tusindvis af mennesker. Så der sker et nyt niveau, når et skifte kommer ind. Amen. Vi er nødt til at fange det her. Du er nødt til at fange det her, din ånd, den her aften. Og du er nødt til at beslutte dig for, her, hvis der er et skifte, der er på vej, så gør noget ved mig. På samme måde som han spurgte Peter, elsker du mig? Det var hele forudsætningen. For skiftet, for Peters skifte, for at komme ind i en ny salvelse, for at komme ind i et nyt niveau, for at komme ind i et nyt tjenesteperspektiv, så sagde han, elsker du mig? Vil du holde mine bud? Vil du være sammen med ham? Tar du æren selv, eller tar du den? Giver du mig æren? Tar du det hele? Og han sagde, herre, du ved, at jeg elsker dig. Og han var nødt til at svare ham 3 gange. Han fornægtede ham jo også 3 gange. Og han svarede ham 3 gange, du ved, at jeg elsker dig, så vogt mine får. Og jeg tror, at vi er nødt til at forberede os på sådan et skifte, der er på vej. Ser vi på den første menighed, eller en af de første menigheder, Antiochia-menigheden, som vi læser om i Apostlenes Gerninger, Apostlenes Gerninger, det 13. kapitel, så står der noget interessant. Er det okay, at vi lige læser lidt her på sådan en søndag aften, på en søndag kveld her frem og tilbage? Jeg vil gerne vise dig noget. Der står jo her, og vi har læst det, tror også, jeg har forkyndt det her før, i menigheden her. Der står, i menigheden i Antiochia var der profeter og lærere, nemlig Barnabas og Simon, der blev kaldt Niger, Lucius fra Kyrene, Manaen, der var plejebror til landsfyrsten Herodes og Saulus. Og mens de holdt gudstjeneste og fastede, sagde Helligånden, udtag jer Barnabas og Saulus til det arbejde, jeg har kaldet dem til. Da de havde fastet og bedt og lagt hænderne på dem, sendte de dem afsted. Det er vældig interessant, at den her menighed, en af de første menigheder, de var samlet. Og det var jo sprængfyldt med apostle og profeter og lærere. De var jo de mest spændende multikulturelle kirke her. De kom fra Afrika, de kom fra Kypern, de kom fra Mellemøsten, de var fra der var jo sorte, der var hvide, der var hele floren af kultur var der til stede. Var samlet der som kirke. Og midt i det kom Helligånden og sagde til dem, udtag jer Paulus og Barnabas til den tjeneste, som jeg har kaldet dem til. Og da de lagde hænderne på dem og bad og fastede, så sendte de dem afsted. Og vi ser jo i de efterfølgende kapitler, hvordan er Paulus og Barnabas, hvordan de rejste ud, og de kom tilbage. De rejste ud til et andet sted, kom tilbage og aflagde vidnesbyrd og rapport og forklaring til menigheden, så rejste de ud igen, og de
kom tilbage. Og det er min påstand, når jeg læser og kigger det her, at da Helligånden kom og pegede og udpegede Paulus og Barnabas, så skete der et skifte fra blot at være en almindelig pionermenighed, en af de første menigheder, til at være en apostolsk base, som blev centrum for mange tjenester ud og frem og tilbage. Og der sker noget i ånden i de her tider, venner fra Grimstad, Moria her. Det er, der er en bevægelse, der går fra at være en pionerarbejder til at være en apostolsk base i nationerne. Halleluja. Jeg er lidt mere begejstret, end du responderer i dag. Der sker noget i den her tid. Der er sådan en Antiochia-salvelse her, at Helligånden begynder at pege og begynder at sætte mennesker sammen, begynder at udpege mennesker. Helligånden kommer og siger, elsker du Jesus, elsker du ham, så vogt mine får, så gå ud og udbrede evangeliet, så gå ud og helbrede de syge, så gå ud og opvække de døde, så begynder at gøre en forskel, så begynder at rejse menigheder, og pludselig begynder det at forplante sig fra pioner til apostolsk netværk. Halleluja. Det er det, der er ved at ske. Og hvis du tænker, det er ikke ved at ske, så pakker jeg bare sammen og tager hjem til Danmark, og så er nogle andre, der gerne vil høre på mig. Men, det er det, men jeg kan jo bare prædike det, jeg mærker. Det, jeg oplever. Det, jeg fornemmer. Når jeg beder for det her sted, som vi gør, og vi elsker det her sted, og jer, så oplever jeg, at det er det, der er på vej til at ske. Og I står midt i det. Et skifte til et nyt niveau. Et skifte i ånden er på vej. Der er noget interessant, der sker i skifter, har jeg lagt mærke til. Der er kendetegnet ved alt, det er, at når skiftet bliver gjort i ydmyghed, så løfter Herren det til et nyt niveau. Peter, han blev næsten skuffet. Han sagde, Herre, du ved da, at jeg elsker dig. Og den brudhed, jeg synes, jeg kan læse, hvordan er Peter nærmest var brudt. Der står i hvert fald, at han blev helt skuffet, da Jesus var nødt til at spørge ham 3 gange. Og han sagde, Herre, du ved da, at jeg elsker dig. Salomo, som skulle overtage efter sin far, kong David. Den mægtigste kriger, der slog Goliat, som havde bygget op, som havde sparet alt gulvet og alt sølvet, lavet alle tegningerne til det hele. Lige pludselig blev det lagt for ham. Og han sagde, han kunne have bygget en trone. Og da han brugte 6 år på at bygge templet, men han brugte 12 år på at bygge sit eget palads. Han prioriterede at bygge Guds rige. Og i ydmyghed sagde han, Herre, om jeg bare må få visdom og kundskab for dig af, så er det mig nok. Og han fik det hele. Så Gud, han bygger på ydmyghed. Han bygger på mennesker, som siger, er det bare mig? Så kommer han og tager det til næste niveau. Det er også ligesom om, at når tingene de skifter til et nyt niveau, så kan der udrettes ting, som der ikke blev udrettet i den forrige tid. Det er en vældig vigtig pointe. Der er en ny salvelse til en ny tid. Et højere niveau kræver større gennembrud, mere økonomi, mere bøn. Et helt andet niveau, end det forrige niveau krævede. Der er også derfor nogen, der siger, a new level, a new devil. Sådan er det. Men der er også et større gennembrud. Ja. Det, hvor kampen er stor, der er sejren endnu større, siger Paulus. Amen. Jesus han spurgte jo Peter på et andet tidspunkt. Vi kender Matthæus det 16. kapitel, hvor han spørger disciplene, og så siger han, hvem siger folk egentlig, at menneskesønnen er? Hvem siger folk egentlig, jeg er? Og nogle de sagde, du er den, eller du er den, eller du er Moses, du er Elias, du er det ene eller andet. Og så spørger han dem så, og så siger han, hvem siger I egentlig, at jeg er? Og jeg tænker sådan lidt, da Jesus han spurgte det her. Hvem siger I egentlig, at jeg er? Jeg tænker, der var fuldstændig stille i himlen. Der var fuldstændig stille i helvede. Der var fuldstændig stille over det hele, for de var spændt. Dæmoner, engle, hvad siger de? Hvad siger de?
Hvad siger de? Og Peter, han tog til ordet, han sagde, du er Kristus, den levende Guds søn. Og Jesus, han sagde, det har kød og blod ikke åbenbaret for dig, Peter, men det har min far, som er i himlen. Og på den åbenbaring, nu tager vi den lige kort, på den åbenbaring om, at jeg er Kristus, vil jeg bygge min kirke, og min kirke eller helvedes porte skal ikke få magt over den kirke. Amen. Så Gud, han bygger et stærkt mandat. Jesus, han ønsker at bygge hans kirke stærk. Amen. Så han er centrum. Jeg finder lige noget, der virker. Så Kristus, så Jesus er centrum for kirken. Og han ønsker at bygge en stærk kirke, som helvedes magt og myndighed ikke får overhånd over. Han ønsker at bygge et eksempel på hans godhed. Han ønsker at bygge sit riges principper på den her jord. Amen. Og så har han apostle, profeter, hyrder, lærer og evangelister, som han indsætter for at veje det her op. Men der er noget spændende, der sker. Det er, når han ønsker at bygge sin kirke, så bygger han det jo på mennesker, som har en åbenbaring af, at han er Kristus, og det er ham, der er nøglen. Amen. På samme måde, som han spurgte Peter om, og han siger, du er Kristus, den levende Guds søn. Men vi er jo mennesker af kød og blod, ånd, sjæl og legeme, tanker, følelser, sjæl, sind, hvor det hele er i spil. Der er mænd, og der er kvinder, og vi tænker forskelligt. Der er sorte, hvide og gule. Vi er så forskellige. Og vi tænker forskelligt, og vi handler forskelligt, og vi er forskellige personligheder. Og jeg har bare erfaret gennem en del år, både i kirke og lederskab og tjeneste og andre ting, at når et skifte er på vej, så eksploderer personlighederne lige pludselig, fordi når vi kommer ud i noget nyt, når ting vokser, når vi bliver udfordret, så kommer vores personlighed frem. Jeg ved ikke, om du har nogle gange har lagt mærke til, at når folk de bliver ældre, så bliver de sådan, det er ligesom om filteret, det ryger væk. Kender du det? Er der nogen, der kender det? Sådan er det også nogle gange med børn, ikke? Også der er ingen filter på. Men når folk bliver presset, når de bliver sultne, når de bliver trætte, eller der er forandring, eller skifter på vej, så er der noget personlighed, der begynder at stikke frem. Prøv at lægge mærke til, da Jesus han blev oprejst fra graven, vi læste her, og der står, at han samledes med dem, og han havde sat dem i stævne og i møde. Vi læste der i Johannes evangeliet, det 5. kapitel, og så står der, at de mødte ham, og de tilbad, men nogle tvivlede. Det er jo meget mærkeligt. Ham, de havde vandret med ikke hele deres liv, det er jo noget vrøvl, men de har vandret med ham, de har set tegn under mirakler, de havde set mennesker blive helbredt, de har set en lille pige, der var død i Jairus' datter, blev rejst op, de havde set det hele, de havde bespist 5.000 mand med 5 fisk og 2 brød, de havde set det hele med deres øjne, og da Jesus han så står op igen, så er der nogen, der tilbeder ham, men der er også nogen, der tvivler og bliver tvivlsomme. Det er meget, meget mærkeligt. At den mand, de havde vandret med og set det hele fra, lige pludselig begynder de at tvivle. Midt i et skifte er der personligheder, og den menneskelige faktor kommer i spil. Og det er faktisk meget, meget naturligt, men vi er nødt til at være bevidste om, hvad der sker i et skifte. Jeg vil våge at påstå, at der er 4 typer af personligheder i en kirke. Vi taler ikke om tjenestegaver, dem er der fandme af apostle, profeter, lærere, hyrder og evangelister. Men du har den ene type personlighed, der er den her pionertype. Kender du dem? Vi skal bygge nyt. Vi skal indtage landet. Vi skal starte en skole. Vi skal starte en genbrugsbutik. Vi skal starte et hotel. Vi skal starte en restaurant. Vi skal give mad til de syge. Vi skal have et hjem for ukrainere. Vi skal bare se hellig ånd og ild og helbredelse og det hele. Kender du den type, der har gang i den? Kender du dem? Er der nogen, der tager pege på nogen her i dag? Det er herligt med pionerfolk. Det er herligt med dem. Det er herligt med dem, som bare er der. Vi kan ikke undvære pionertyperne. Vi skal have pionertyperne. Amen.
som tør bryde nyt land, som tør tage noget, tage nogle chancer. De har så mange idéer. Det er sådan en raket uden pind. Du ved, det er bare sprøjtet med gode idéer rundt omkring. Det er vigtigt at have den type mennesker. Der er også en anden type kategori, der hedder dem, der så er vedligeholdere. Siger man det? Vedligehold? Søjler? Vi skriver lige søjler her. I kan nok ikke se det her. Det er ligegyldigt. Det virker meget godt. Det er sådan, når man er på bibelskole, så skal man skrive sådan lidt, ikke? Det er sådan nogle søjlertyper. Så når pioneren siger, at vi skal bygge en skole, så siger de, yes, vi skal bygge en skole. Vi står med. Det er ikke altid dem, der får de første idéer. Det er ikke altid dem, der er først med det nye. Men det er dem, der er søjler, og så siger, det vil vi gerne bede igennem. Det vil vi gerne stå med på. Det vil vi gerne være med til at give og investere og så ind i det. Og løb du bare afsted med det, pioner, så skal vi nok sørge for at kæmpe kampen og være sammen med dig og støtte dig op og løfte dine hænder, når du bliver træt. Så er vi der. Kender du den søjletype der? Jeg kender godt en, der sidder en deroppe, han hedder Øjstein deroppe. Han er sådan en søjletype, ikke? Det er vigtigt at have den type mennesker i et skifte, fordi de er med til at skabe stabilitet. Det er dem, vi kigger på, når økonomien den raser. Det er dem, vi kigger på, når teologien den udfordres. Det er dem, vi kigger på, når der er eksistentielle spørgsmål, teologiske spørgsmål. Det er dem, vi kigger på, når der er noget, som kan vide, om det egentlig er sundt nok. Så kigger vi på de her søjler. Så kigger vi på de her vedligeholdertyper. Amen. Det er ældste funktioner. Det er sådan nogle tjeneste og ældste funktioner. Det er meget, meget bibelsk. Så er der en fjerde kategori. Det er tvivlerne. Det er sådan nogle Thomas-typer. Ikke? Thomas fra Bibelen. Har jo også set det hele. Jesus var opstanden. Han skulle lige tjekke mærkerne. Jamen, kan det nu også passe? Det er dem, der altid siger nej for en sikkerheds skyld. Når pioneren siger, vi skal indtage noget nyt. Kan det nu også gå? Ikke lige nu. Jamen, vi skal købe en skole. Vi skal bygge Guds rige. Vi skal have nogle ukrainere til at bo. Renterne de stiger. Det kan man ikke. Dem, der siger, vi er nødt til at give 5.000 mennesker vand og brød og mad. Vi har kun 5 fisk og 2 brød. Den går ikke. Kender I dem? Er nogen, der rækker hænderne op? Jeg så det ikke lige. Men de er overalt. Det er okay at have tvivlere. Prøv at Jesus, han havde 12 disciple. Det var hans venner, det var dem, der var sammen med ham. Der var tvivlere blandt hans disciple. Himlen og jorden skaber kongernes konge, herrenes herres søn, som sad og kom. Jesus, der blev sendt her, det er ham, vi taler om. Han havde 12 venner, og der var tvivlere blandt vennerne. Det er helt naturligt, der er tvivlere. Tvivlerne udgør bare en udfordring midt i skifter. Så er der en fjerde type personlighed. Det er modstanderne. Og det er ikke djævlen, jeg taler om. Men det er de mennesker, der altid er modstandere. Der altid siger nej. Der aldrig vil noget. Lovsangen er for høj. Der er for mange gamle, der er for mange unge. Børnene, de tuder, de larmer. Kaffen er lunken. Brødet er tørt. Mælken er sur. Der er aldrig parkeringspladser nok. Der er mørkt. Der er is. Jeg kan falde. Jeg fryser. Her er for varmt. Der er for dårlig ventilation. Prædiken var for høj. Inge talte for længe. Eivind spillede for højt. Det var for gamle sange, det var for nye sange,
Trommerne, de hører ikke til her. Det er den, kender I de der modstandere? Tvivlere, det er ikke modstandere. Modstandere, det er modstandere. Hvad skal man gøre med modstandere? Men det hjælper ikke noget at sende dem væk, fordi de er bare modstandere et andet sted. Og man kan jo ikke fyre et medlem. Det er jo noget, det er noget, vi finder dem i Bibelen. Vi finder dem i det nye testamente. De her modstandere, dem der modarbejdede, men alligevel var de en del af tingene og tæt på. Der er noget, der sker i sådan et skifte. Jeg kan både se det i min Bibel, jeg kan også tale ud fra min egen erfaring. Igennem kirkeliv, igennem tjeneste, igennem pastoral tjeneste. Jeg kan bare se, at når et skifte er på vej, så bliver modstanderne endnu mere modstandere. Tvivlerne bliver endnu mere tvivlere. Søjlerne, de bliver endnu mere søjlere, de bliver stærkere, de bliver mere støttende, de bliver mere udfordrende, de holder mere ved end nogensinde før. Og pionerne, de bliver vildere og vildere og vildere. Fordi nu sker der endelig noget. Det er de her fire ting, dynamikker, der er i spil. Hele tiden. Og når skiftet er her, det er derfor, det er så... Og ja, du tænker, prøv at høre, det er hverken sjovt eller stand-up. Det er dybt seriøst, det her. Det er ganske profetisk. Og jeg prøver at forklare dig noget her i aften. Det, der sker midt i en tid, hvor at Herren han er ved at skifte, hvor han løfter det til et nyt niveau, der er der behov for, at pioneren og den her søjle, vi lige holder, står stærkt, stærkt sammen. Så pioneren ikke bare løber 200 km i timen og taber det hele på gulvet. Og nu taler jeg ikke om pastoren, jeg taler om pionertyperne. Man kan tabe det hele ved bare at løbe så stærkt selv. Jeg kan have en tendens til det selv i min egen bedrift. Jeg kan løbe så stærkt, jeg kan starte alle mulige ting. Jeg behøver ikke sove, jeg kan arbejde. Og nogle gange så kigger man sig omkring, så er der ikke flere folk tilbage. De ligger trætte og sover, eller stressfyldte, eller smadrede bagved. Og det duer ikke. Derfor så skal man have vedligeholdere, vejledere, søjler, ældste typer, ledere, strukturer, som kan være med til at holde taget oppe, som kan være med til at holde, ligesom Moses, da krigen den var der var nogen, der var med til at holde hans hænder op, da de skulle vinde sejren over filisterne, ikke også? Der er nogen, der er med til at holde hænderne, og de er vigtige. Tvivlerne. Der sker to ting med tvivlere i en tid, hvor tingene de skifter. Enten går de hen og bliver modstandere, eller så går de hen og bliver søjler. Der er kun sket to ting. Og vi har en opgave, venner. Fordi Gud, han bygger sin kirke stærkt, og helvedes porte skal ikke få magt over den. Det er at få alle med, og når der sker et skifte, og et skifte er på vej, den åndelige temperatur i hele Norge og i Skandinavien er klar til at skifte, og vi er nødt til at få tvivlerne med på vejen. De mødte endda Jesus, de tilbader ham, og nogen tvivlede endda på ham. Vi er nødt til at få tvivlerne til at blive søjler og stærke vedligeholdere og komme med på vognen. Amen. Vi er nødt til at få dem til at pege den vej over. Hvad skal vi gøre med modstanderne så? Hvor skal de hen? De skal til Kristus. De skal have noget ånd og ild. For det er ikke ved magt, og det er ikke ved styrke, og det er ikke ved veltalenhed, men det er som Paulus han sagde, jeg kom ind et sted, og jeg mødte dem, ikke med veltalenhed, jeg mødte ikke farisæerne med min kundskab, med min visdom, med min ord, med min veltalenhed, med min teologi, men jeg mødte dem med ånd og kraft som bevis. Det er det, der må til. Og det er det, der rykker Guds kirke til et nyt niveau, til et skifte, som er på vej. Vi er nødt til at se de her, og vi er nødt til bare forstå, at vi er mennesker med følelser.
Nogle er trygge. Nogle de får medvind, når stormen den rejser. Så hejser de flaget, så hejser de sejlet endnu højere. Andre de bliver frygtsomme, de bliver bange. Og jeg oplever bare, at jeg skal sige det her den her aften. Jeg skal tale og profetere det ud. At et skifte er på vej i den her region. Et skifte er på vej i Moria til at gå fra at være en pionerkirke til at være en apostolsk base i nationen. Og der er personligheder, der er mennesker, der begynder at rystes. Der er nogen, der begynder at blive bange, der begynder at blive rædde. Men jeg vil bare opmuntre dig og så sige, Herren har en plan. Så når du begynder at kigge på det her over de næste måneder, det begynder at eskalere, der begynder at nyde nyt og sket. Herren begynder at se, når I begynder at se mennesker gå på gaden og evangelisere, I begynder at se mennesker blive frelste, og det her sted, det bliver for småt rimelig hurtigt, så er I nødt til at finde ud af, hvad gør I så? Så er der nogen, der begynder at blive bange. Så begynder modstanderne. Og det er ikke, fordi du ikke er frelst, det er ikke, fordi det er bare fordi din menneskelige natur, der er du måske frygtsom eller noget andet. Du har nødt til, du bliver nødt til at komme til Kristus og lade ham bade dit sind, så du kommer med på næste niveau. Og får sådan en Salomo-tanke, hvor han siger, Herre, din visdom og din kundskab kommer ind. Få en Josva, hvor man siger, jeg fik noget overleveret fra det tidligere, og det tager jeg med i en ny generation og indtager noget nyt land. Du kan være som en Peter, når du siger, Peter han kunne være fyldt med fordømmelse, så sagde han, jeg duer jo heller ikke. Peter han kunne godt have været sådan en type her, ikke? Hvor han sagde, men jeg fornægtede jo også. Jeg snød jo Jesus 3 gange. Jeg sagde jo nej. Han kunne være fyldt med selvfordømmelse. Men jeg tror, han var i brand. Og han sagde, Jesus, du ved, at jeg elsker dig. Og Jesus han kiggede på ham og så sagde, så vogt mine får. Så tag stafetten. Så løb med den. Så gå videre med den. Hvis du virkelig elsker mig, så løb med den. Så vær hyrde. Så vær leder. Så gør det, som jeg også gjorde. Amen. Han kunne have valgt at bare sætte sig ned og være sur og skuffet på systemet og på sig selv. Men han valgte at gå til nyt niveau. Amen. Jeg håber, når du begynder at se inden for de kommende måneder, for det kommende halvår, når der begynder at ske noget, at du vil huske noget af det, jeg har sagt i aften, for det er vældig profetisk. Det er vældig profetisk. Nu er det sådan, så alt profetisk tale, det skal bedømmes, og det skal det her også. Så kan jeg gå udenfor og tage en kop kaffe, så kan I snakke lidt om det her. Men jeg tror, og det er derfor, jeg går all in, og jeg sagde lige til Inge før mødet, jeg kommer til at blive vældig frimodig her i aften. Fordi jeg mærker 100% i min ånd, at det jeg skal. På et tidspunkt, så kommer I til at stå i det her, hvor forandringens vinde begynder at blæse. Hvor det begynder at blive for stort. Hvor jeg er nødt til at sige, at I lige har indrettet et fantastisk auditorium, en kirkesal her. Men man siger jo, at når en kirkesal den er 60% fyldt, så er der tiden til noget nyt. Og når man så ser det, så tænker man, hvad gør vi så? Du er nødt til at bade dig selv i den hellige ånd. Du er nødt til at komme tæt på Kristus, uanset hvem du er. Så har vi behov for at komme til Kristus og hjælpe hinanden og trække hinanden op og binde hinanden sammen til en ny tid. Amen. Amen. Halleluja. Et skifte er på vej. Eivind, kan du ikke komme ned og spille lidt her for mig? Er det muligt? Et skifte er på vej. Halleluja. Kan vi bare være lad den hellige ånd? Jeg mærker bare, at den hellige ånd er her. Halleluja. Det mærker lige indfra at komme ind i rummet her. Jeg mærker bare, at der er mennesker, der bliver berørt. Der er også mennesker, hvor det gør lidt, en lille smule ondt, og jeg har ikke brug for... Mitt navn Martine Wålsen, og jeg går i 2. klasse ved Himmelparten og Bibelskole. Andre året går mye ut på praksis og kommer ut i det kallet Gud har for ditt liv. For min del så brenner jeg veldig for at barn skal høre evangeliet og gripe det Gud har for dem, men også brenner jeg også veldig for misjonen.
Allerede i morgen så reiser vi noen stykker ned til Ungarn, hvor vi skal forkynne evangeliet for flyktningene som kommer fra Ukraina. Og om noen uker så reiser Himmelpartner Bibelskole til Kenya og Masai Mara, hvor vi skal forkynne evangeliet, se mennesker frelst, vi skal be for syke, og vi har tro for store mirakler. Ønsker du ikke bare høre og lære Guds ord, men å praktisere det? Søk Himmelpartner Bibelskole.